Hej og velkommen til Amazonia i Helsinge CO2-shoppen. Mit navn er Thomas Overskov. I dag skal vi lege med en Oase 125 Highline akvarie. Vi skal have nogle Dragonstone i, hvor vi skal prøve at se, om vi kan lave lidt dybde. Vi er lidt udfordret af bundsuget og kassen i hjørnet, men det kommer vi ud over. Vi skal have noget soil i fra Tropica. Vi skal have nogle akvarieplanter fra Tropica selvfølgelig. Vi skal have et ordentligt filter på, en Biomaster Thermo 850. Vi skal have CO2-anlæg på. Så jeg håber, I har lyst til at se med her i vores første video live fra Helsinge. Shit, live jo, men... Noget af det, vi skal lege med i dag, det er en Oase Biomaster 850. Den skulle nok kunne klare sådan en lille akvarie her. CO2-sæt for CO2-ekspert. Vi har planter fra Tropica. Vi har soil fra Tropica. Vi har foam fix, vi skal lime sten sammen med. Vi har Dragonstone. Vi har noget gødning og noget filterstart. I det hele taget, så kommer du sgu ikke til at mangle noget. Dragonstone, som vi skal bruge her i dag, er en meget populær sten til aquascaping. Den er nem at slå i stykker, den er nem at lime sammen. Man kan få planter ind i hullerne, så vi skal vist bruge mere end en. Når jeg skal i gang med at planlægge et aquascape eller et akvarie, hvordan det skal se ud, så har jeg en sandkasse her i butikken, hvor man kan stå med sine sten. Det er altid rart at kunne sætte tingene op, så man rent fysisk kan se, hvor meget det fylder, så man ikke får købt for meget eller for lidt med hjem. Nu hvor vi har styr på vores hardscape, skal vi jo have det ned i akvariet, så lad os sætte i gang. Til at fastholde stenene i den position, vi nu har valgt, bruger vi noget foam fix fra Oase. Det er en skum, som ekspanderer, en PU-skum. Allerede efter 10 minutter er overfladen faktisk ved at være hærdet til. Det skal stadig have 24 timer for at være gennemhærdet, men her der kan man begynde at røre ved det uden at få det på fingrene. Det jeg godt kan lide ved aquascaping, det er jo sådan set den kreative proces, hvor man hele tiden kan lave småjusteringer. Før havde vi en sten her, som bare ikke fungerede, da det kom ned i akvariet og i den virkelige verden. Den har vi skiftet ud og kommer nogle lidt andre på. Og sådan kan man jo blive ved med at småjustere. Nu det her jo sådan, blev det her lavet lidt under tidspres. Men jeg synes nu, det ender med at blive meget godt alligevel. Man kan også bruge en sekundlim til at lime mindre stykker på. Det gør vi her ved at give det en ordentlig klat af sådan en gelé-type. Og så simpelthen bare placere den der, hvor man gerne vil have den. Til at skjule limen, der kan man drysse lidt Dragonstone ud på, som man har hakket i stykker. Det prøver vi at gøre her. Meget af det, der er vigtigt ved aquascaping, når man placerer stenene, det er vinklerne. Med helt små justeringer kan gøre en stor forskel. Et lille trick til at få sin sten til at sidde på den rigtige position, når man limer dem fast, kan være at bruge en elastik rundt om, og så godt ned omkring her. På den måde kan man justere sin sten ind i den vinkel, man synes virker mest naturlig. Jamen for at lige at tilstoppe de huller, vi har lavet hernede. Jeg havde egentlig tænkt mig, at foamfixen skulle klare det, men jeg kan simpelthen ikke komme til. Så bruger vi lidt filtervand. Det er rigtig godt, der er vandgennemstrømning. Og det kan så bruges til at stoppe i hullerne fra bagsiden af. Det holder så på søjlen herinde, så vi nogenlunde kan holde styr på den. Planen er, at der skal søjle bagved, hvor planterne skal være. Noget sand i midten, og så søjle herover også. Og for at det ikke skal flyde sammen det hele, så bruger vi altså vatten her. En af hemmelighederne bag et flot planteakvarie, det er, at planterne de har noget ordentligt at gro i. Her bruger vi soil fra Tropica, som giver planterne den mest perfekte start på livet. En af de ting, der er vigtigt, når man bruger sådan et produkt her, det er at huske at skifte meget vand i starten. De første 3-4 uger, skift vand 3-4 gange om ugen, og skift minimum 50%. En af de ting, jeg plejer at gøre, når jeg starter et akvarie op, det er at aktivere bundlaget med noget ekstra næring og noget filterstart. Dermed får man aktiveret bundlaget, for bakterierne gjort levende ned i bundlaget, som gør, at akvariet kommer langt hurtigere i balance, og du får større succes med dit akvarie. Skiller simpelthen kapslen ad, den glider nemt fra hinanden her, og så ud i bundlaget med madpakkerne her til planterne. Jeg kommer så yderligere et lag soil ovenpå, på næringen og på filterbakterierne, så planterne har noget at stå fat i. Så er der blevet tid til at udvælge de planter, vi skal bruge til skabet. Jeg har selvfølgelig haft nogle i tankerne inde, og vi bruger både pottede planter her, som skal ud af potten, og vækstmediet skal af.
Og så bruger vi også Want2Grow-planter, som er små planter lavet i laboratorier. Planterne er nu blevet delt op i mindre bidder, taget ud af potterne, vattet er fjernet, og vi gør nu klar til at komme ned i søjlen. Med det plantevalg, jeg har lavet her til den her side, der er det en lidt grovere plante i fronten og en lidt finere plante bagerst. Det har jeg gjort for at skabe en større dybdevirkning, som forhåbentligvis, når der kommer vand i, og det hele står der, virker efter hensigten. Det er vigtigt ikke at spare på planterne i sådan et akvarie her. Jo flere, jo bedre. Så får man en rigtig god start på akvariet, og man undgår algeproblemer. Planterne får lige lidt her igen her for at holde dem fugtige, så de ikke står og tørrer ud, mens vi tænker os om og er kreative. Her til forgrunden har jeg valgt en Litorella uniflora, som ikke kræver ret meget lys, og vi er lidt udfordret i hjørnet her med lyset. Så vi satser på, at den kan klare at overleve. Her der har vi nogle bucifolander af forskellige slags. Dem placerer vi i skyggestederne derinde. De behøver nemlig ikke ret meget lys. De fleste gange der er det rigeligt bare at proppe planten ned i de hul, der er forsigtigt her. Er det på sådan nogle lidt yderpunkter, så kan man lime den også. Så er vi stort set færdige med de store planter, og nu kommer vi en lille smule mos på i revner og sprækker. Det er bare for at trykke det godt ned. Det er mos. Det skal nok klare sig. I midten af skabet har jeg valgt at bruge en Colorado-sand. Den har en lidt rødlig nuance, der står rigtig godt til Dragonstone. Der skal ikke som udgangspunkt planter i det her nede, så det er kun en ren dekorationssand. Jeg tilføjer så lige et par ekstra sten i mindre størrelse, sådan lige for detaljegraden bliver lidt bedre. Det er sådan en løbende proces, man kan blive ved med at tilføje og fjerne sten, efterhånden som der kommer vand i, og tingene gror til. Men den der, synes jeg, fremhæver det hele meget godt. Og nogle lidt mindre inde bag til igen. Sæt streg under den dybde forskel, der helst skulle opstå her. Om det virker det må I jo selv bedømme. Jeg tilføjer lige en ekstra plante over i hjørnet her, for at skabe lidt mere balance i det hele. Det er en lidt hurtig og kraftig voksende plante, men jeg tænker, at vi bare må klippe den til efterhånden. Så blev jeg færdig med at plante, og der er brugt lidt forskelligt. Der er noget Helferi, noget Eleucharis, Tripatia, diverse bucifolander, noget Christmas moss er kommet ind imellem. Så skal vi egentlig bare have tilsluttet noget filter, og der kommer noget vand i, og håbe på, at det hele det bliver siddende, hvor det skal sidde. Så er vi ved at få fyldt vand i vores Highline-akvarie. Vandet er lidt grumset, det er fordi det er Dragonstone, det indeholder en masse støv. Man kunne have skyllet dem grundigt inden brug. Man kunne også lade være med at drysse pulver ned på limningerne, men vi har heldigvis et godt filter, så det er ikke noget problem. Filteret det har vi valgt at hugge heroverfra. Det er en Biomaster Thermo 850, som har kørt i flere måneder. Det vil sige, at der er fuld bakterieflora nede i pumpen, så der bliver ikke noget problem at starte akvariet hurtigt op. En rigtig god detalje ved sådan et Highline-akvarie, det er, at man har valgt at komme silikone i samlingerne her. Det beskytter skabet mod fugtskader. Man kan justere benene nemt her med nogle Brago-nøgle, og så er det standard med en udtræksskuffe. Se, det er noget, der spiller. Så skal vi have monteret noget CO2 på akvariet her. Det er en 2 kilos flaske og en regulator fra CO2 Expert. Den kører med en 12 volts magnetventil, der gør, at den ikke bliver varm. Den står heller ikke og brummer, som mange modeller på markedet gør. Nemt justerbar, og her der regner vi cirka med 1 boble i sekundet per 100 liter vand. Så er vi på den sikre side. Akvariet har nu stået i cirka 10 minutter og er ved at klare op. Det er det takket være det store filter, vi har sat på. Alt det støv, der var her før, har sat sig i forfilteret. Det er nemt lige at afmontere, tage ud til en vask, skylle igennem og smide tilbage igen. Vi har valgt en Biomaster 850, fordi at den har en kæmpe filterkapacitet. Vi får en langt større overflade, og vi får en cirkulation i akvariet, der nærmer sig de 10 gange eller mere. Det gør, at næringsstoffer og CO2 kan blive smidt rundt til planterne, og der ikke kommer nogen døde områder selv i et akvarie med så mange sten her. Der er nu gået 14 dage, og planterne er vokset godt til. Der er kommet lidt fisk i, vi har kommet nogle algesnegle og et par enkelte rejer ned i. Så det kører egentlig som det skal og efter planen. Selvom det her, vi har sat op, kan virke meget omfattende, håber jeg ikke, at vi har skræmt jer væk. Man kan med meget, meget små virkemidler godt skabe noget dybde. Man behøver jo ikke at have lim og alt det her, vi har brugt for at kunne skabe noget flot. Så I skal ikke blive skræmt, bare komme i gang derhjemme.
Jeg kan allerede nu love jer, at der vil blive præsenteret produktnyheder for nogle af de store spillere på markedet, som vil blive vist her på kanalen for første gang. Min mission er, at jeg forhåbentligvis kan inspirere nogle af jer derude til at kigge på jeres akvarium med lidt andre øjne. Så husk, følg og like Amazonia her på YouTube, men også gerne på Facebook og Instagram, hvis du bliver nysgerrig på mere. I ved, hvilken knapper der skal trykkes på. Tak for jeres tid.